Det startede jo sådan set ud med den her pyramide her, der var lavet. Sæt til min trøje. Genbrugsgarn. Ja, det er min mor, der har lavet. Men altså, her er der noget matematik om noget forskelligt. Så arbejdede jeg lidt med at finde ud af, hvordan fanden jeg kunne lave en look eller iskrystal. Det var jeg ikke særlig god til. Men så har jeg jo arbejdet med de der dåser der. Og har været i gang med at lave et navneskilt. Fordi jeg tænker, at det er sådan noget, man altid skal have lavet, når man går i... Når man starter, så skal man have lavet et navneskilt til børnene. Og så har jeg... skal lige se, hvad der er. Så jeg ved, hvad der er, jeg laver her. Så har jeg lavet sådan en... det er ikke så godt. Jeg skal lige have lyset på også. Voilà, det gør ligesom der. Men det her, det er sådan set lavet ud af en cola-dåse. Og jeg skal have prikket et eller andet her på den ene side, så man kan se, at der er huller imellem, eller igennem. Jeg tænker, at der sådan set bare skal stå Rico. Så på den anden side her, der kan der se det som en kort ind. Fordi jeg tænker, jamen der er forskel på, om det er Rico af matematiklæreren, eller det er Rico nede fra håndværk og design, eller det er praktikanten Rico, der observerer, eller hvad fanden han nu laver. Og det her er så min matematikvisitkort. Eller navneskilt. Men jeg tænker sådan set, at børnene skal lave sådan en her. Ud af en dåse. Og i øjeblikket så arbejder jeg lidt på processer. Men altså, det er sådan set det er. Men jeg får nogle fine plader her, når jeg skiller dåsen ad. Og dem bukker jeg sådan om, så jeg kan begynde at arbejde med dem. Og indtil videre har jeg prøvet at lave lidt forskelligt. Nu får jeg se her, det er sådan set. Først her, der er der, her er der en bogbind. Det er jo altid rart at have. Så er der til mikrobitten en front til mikrobitten. Det er lidt svært at se, men altså, der er sådan nogle huller i, så man kan sætte den på, så den ligesom får et design, som man kan afvikle videre på. Og det her, det er bare en skabelon. Men hvad der er endnu mere interessant, fordi hvis man lige... Hvad fanden gør vi det? Jeg stopper lige optagelsen, og så flytter jeg lige kameraet. Ja, så fik jeg jo flyttet kameraet. Altså, i bund og grund, så er det jo alle de her mærkelige ting. Jeg skal lige se, hvad der sker. Altså, for eksempel en cirkel fra en cola-dåse. Hvad mere? Jamen, her tænker jeg, det er sådan toppen af en dåse, og den kan man bruge til alt muligt. Så har jeg prøvet at slå mønter. Det kan man kan se det sådan, hvis nu jeg skal lige se, hvordan jeg får det i lyset. Der. Det er vist ikke rigtigt til at se. Men altså, måske den her er måske lidt bedre. Prøv lige at lægge den ned. Det er noget lidt lang, det skal man lige passe lidt på med. Måske hvis jeg zoomer lidt ind på den. Det kunne jeg sgu ikke. Nå. Så kan jeg prøve at gøre sådan her. Hjælper det mig? Nej, det måske skal man have det i hånden. Men altså, i princippet der er det jo, jeg har prøvet at lave det tryk her også, fra noget jeg har lavet. Altså fra et tryk til et tryk, og udover det, så er princippet jo bare lidt ligesom, når man tegner mønter på en kalkerpapir. Altså, der er som ikke så meget i det. Men det, der er interessant, synes jeg, det er jo, at lige pludselig kan man gøre det i metal også. Og det vil sige, at man sådan set kan støbe med tingene. Og det bliver vildt interessant, tænker jeg. Det skal jeg arbejde lidt videre på. Så har jeg prøvet at sy i de her metalstykker og sy dem sammen. Og se, kan det lade sig gøre? Og det kan det godt. Så det vil sige, at man kan sådan set lave en rustning.
Så har jeg været ude og få lidt vejledning fra nogle eksperter på et område om, hvordan man laver kasser. Og det har de gjort en milliard gange. Så de sagde, lav en skabelon. Så det har jeg gjort nu. Så nu kan jeg lave kasser, og det er som ikke så svært.